tid udvidende, så skal den op. Ja, så skal vi slette det der. Slette hele det her. Så det der feed engine skal videre der. Så det må vi så bygge derop. Det der feed engine må vi så lige slette det. Må bygge noget feed engine her. Så må vi bygge noget. Man må lige lave noget konvoj. Så lad os så feed engine. Fit powertrain, må vi begynde at lave noget der. Fit powertrain. Fit radiator. Fit exhaust. Wheel assembly. Fit steering. Må lige starte med det. Skal den lige ned mod lige slet her også. Og slet. Næh, skal slette mere. Vender forkert vej. Må lige se. Må lige ressourcekonvoj. Mangler der en masse nu. Der er en masse hernede. Må vi lige connecte dem op her. Der er ressourcekonvoj her. Connect op her. Så er der en ekstra connection der. Og lige slet den.
og save. Hvad så? Og køre. Så må vi følge en bil her. Nick slot not found. Fit wing mirrors. Fit wing mirrors, står jeg. Pink undercoats. Det er simpelthen fordi de ikke er, simpelthen ikke lavet noget her, som det er. Igen. Der bliver måske bare en kæmpe lang kø der. Der må også være en mega lang kø af biler hernede. Gør jeg heller ikke, må prøve at se, hvordan. Så den var 3 minutter, 3:57. Var 12 minutter, så skal være nogle flere af dem. Se, de her, de var 12 minutter. Det var kun 3. Dry undercoat, så skal have nogle flere af dem. Så 53, også mega lang tid, så skal jeg have en mere af de der. Jeg glemte at connecte her, skal have dry finish, skal en mere af dem. Jeg glemte at connecte her.
så kan også bare connect den. Skal bare derop. Jeg kan også gøre den vej. Og den kan så gå derop også. Det er meget godt, der er nogle sådan forskellige veje der. Og save. Så må prøve igen. Lige prøve at følge den her. Må følge en bil. Kommer de bare derop. Men vi kan også følge en der op fra toppen her. Fordi så kan vi bedre se, hvordan det går dernede. Hvor køen er dernede ved painten. Nu har jeg problemer, jeg har en kæmpe låne. 3,2 millioner, tænk 20.000 i timen. 21.000 i rente i timen, det er altså ikke så godt. Prøv at overleve nogle dage, og så måske bytte låne ud til noget mindre. Det er det, jeg læser. 13.000 i timen. Dage til låne tilbage er 14. Noget som helst, vi kan putte på. Der var noget, vi kan putte på der. Thank you.
Lad os researche noget mere. Air condition. Research nu. Soltag. Kun fire biler.